Jeg er Mikkel, jeg er en af medstifterne af Powerblocks. Vi har valgt at lave Powerblocks, da vi har set et problem i hverdagen hos mange IT-forbrugere. Hvis man har en forlængerledning, og der er alt for mange huller i, så vil du ende med at bruge meget plads, som er langt overhovedet ikke nødvendigt. Derfor har vi lavet Powerblocks. Det er en meget simpel blok, ligesom SensorCube, som vi alle sammen kender fra matematik. Den eneste forskel er, at her er der et stikdåsehul. Ja, det er vores idé. Powerblocks' form er sådan her. Vi har på hver side et stik, hvor man forbinder det næste stykke. Derfra forbinder strømmen og går igennem til det næste. For at holde den bedre fast, har vi magneter mellem hinanden, så den sidder ekstra godt fast. Derudover så har vi, for ikke at være trykfølsom, har vi en knap, man skal trykke på, for ikke at risikere, at man ved uheld slår det. Grunden til Powerblocks har den her form her, det er fordi, i stedet for at man altid har en lang stikdåse, er vi blevet enige om, at man selv skal kunne bygge den, som man vil. Den findes i mange pastelfarver. Pastelfarver. Det er nice. Zoom ind. Bare jeg hedder Jacob. Jeg er co-CEO.